Vi har støttet Mandekrisecentret her i Nakskov med dette dejlige bålsted og dejlige shelter, fordi vi synes, at det har været rigtig, rigtig vigtigt, at brugerne af centret her har kunnet benytte de her faciliteter, de har kunnet komme ud her og har kunnet få det her som et socialt omdrejningspunkt. Altså den her donation, vi har fået fra Rotary, betyder jo enormt meget, både for os, men også for de mænd, vi har her. Det betyder, at vi nu har nogle mænd, som har muligheden for at kunne komme ud i naturen. Det betyder, at vi har mænd, der kan komme ud i trygge rammer og være både med sig selv, sammen med de øvrige mænd på centret, men også i sammen med deres børn, som nu kommer her på centret. Bare rigtig dejligt, at vi har kunne gøre noget her, også noget meget lokalt. Det synes jeg er vigtigt. Men i det daglige dag, jamen, der kan mændene bruge det både til at sove i, de kan sidde hernede, vi kan lave et bål, og vi kan bruge det til vores temadage og vores husmøder, kan vi lave mad med mændene frit her i naturen.